Vi er 2 opgaver ved at forklare enkelte deskriptorer. Hvis vi kigger på opgave 106, så er det første, at man skal finde ud af, hvor mange der højst har været i biografen 4 gange. Og det vil sige, at det er så 22%. Og det kan man finde ud af via WordMap, hvor man går ind under statistik og så ugrupperede observationer. Og så vil du komme ind i et Excel-ark, hvor du kan indsætte hyppighederne. Og hyppigheden, det er altså så, hvor mange der har været i biografen. På denne måde kan man så opstille et skema, hvorpå man kan udregne frekvensen og den kombinerede frekvens. Og frekvensen, det er så ovenstående, altså hyppigheden, divideret med antallet i alt. Og den kumulerede frekvens, det er frekvensen lagt sammen med sum af frekvens. Så har jeg tegnet et stolpediagram for at illustrere talmaterialet, hvorpå man kan se antallet af, hvor mange der har været i biografen. Og så skal jeg så lave et kvartilsæt, og det vil så hedde 4, 6, 5 og 8. Og det kan man indstille i Blogspot, som er vist som det sidste billede. Og til højre kan du så se alle deskriptorerne. Medianen så er 6,5, og vi har en middelværdi på 6,3 og en spænding på 2,9. Hvis vi så kigger på opgave 126, skal der tegnes et histogram og en summekurve. Og histogrammet ses så her, hvor fordelingen af observationerne ovenfor er sat ind. Og via summekurven, der kan man så aflæse, hvilket interval der er ved 20% i det, at det hedder 10b. Og det gør du simpelthen ved at gå ud fra 20% og så læse. Og det vil så sige, at det er cirka 12. Og kvartilsættet, det vil så derfor være 10, 13,2 og 17. Nu vil jeg så redegøre for beviset for varians. Og i varians, der ved man, at ligningen hedder var til x er lige med ex i anden minus ex i anden. Og denne ligning, den bruges til at beregne spredningen. Og vi ved, at x, det er observationer, og f er frekvens. Hvis man tager frekvenserne og plusser dem sammen, så har man, det giver 1, og det vil sige, det er 100%. Og man ved så, at frekvenserne, observationerne ganget med hinanden, det er middelværdien, som også bliver kaldt e i x. Og så har vi så frekvenserne jo så er 1, og hvis kvadranterne danner til sammen afvigelsen, forskellen mellem observationer og middelværdien, fås det, at x1 minus my i anden, og sådan fortsætter det bare, som man kan se. Og så har man så et udtryk, som kan reduceres. Det ses ved første sætning, hvorpå at efterfølgende så bruges kvadratsætningen tro, som hedder a minus b i anden er lige med a i anden plus b i anden er lige med minus 2ab. Og derfor så kan det så reduceres til ligningen nedenfor. Og man ganger så frekvensen på hvert led, hvor kvadratsætningen 2 er benyttet. Og så samler man de forskellige led, så de er opskrevet i rækkefølge. Dernæst kan man samle fx my i anden ledernes frekvenser i en parentes ved at bruge my i anden på frekvenserne. Og som det kan ses med det røde markeret sidst i sætningen, så vides det, at det er my, hvorpå at informationen markeret med det røde gør, at det kan reduceres yderligere og bliver til sidst var x i lige med e i x i anden minus ex i anden, som er det ønskede resultat. Vores forsøg det gik ud på, at vi skulle afmåle 10 ml demoraliseret vand ved hjælp af forskellige måleapparater, hvorpå vi skulle måle massen uden bæreglasset, hvor vandet kom ned i. Hvorpå vi så kunne nå frem til, hvilket måleapparat, der var mest præcist. Og i analysen, der kunne man for eksempel bruge grupperede observationer, og det skyldes, at der er mange resultater, og derved bliver resultatet mere obskurt ved at lave intervaller. Man kan derudover lave et blogspot over måleinstrumentet, hvorpå man kan se præcisionen ved hjælp af medianen. Og en summekurve, den vil vise
hvor man kan aflæse partielsæt ud fra, og et histogram, der kan bruges til at sammenligne måleenhedernes præcished. Og hvis det ses, så er den første her med 10 ml vand i 10 ml måleglas, der kan det ses, hvordan det ser ud. Og der kan man se, at det ligger faktisk rimelig sådan okay, fordi at de fleste ligger sådan tæt på 10, som er det ønskede. Dog ligger også nogle lidt over, så den er lidt upræcis. Og dens deskriptorer, det vil så være her, hvor et partielsættet det vil være 6, 9,6 og 10,9. Hvis vi ser på den næste med 10 ml vand i 50 ml måleglas, så kan man se, hvordan den er. Den er lidt mere upræcis, i den kommer helt ned ved 8,5, lidt under der. Og partielsættet det vil så være 6, 9,4 og 10,9. Og ved 10 ml pipette, der kan man se, at den faktisk er rimelig nøjagtig, og den vil have et partielsæt på 6, 9,99 og 9,8 og 10,9. Og den sidste så, det er med 10 ml bæregas, og der kan man se, at den så er ret upræcis, det den er helt nede ved 6. Og dens partielsæt, det vil være 6, 9,15 og 10,9. Og så ved diskussionen, der har jeg diskuteret, hvor mange decimaler det er rimeligt at tage med. Og jeg har så valgt at sige, at 2 det er nok, i det at, altså for eksempel, du kan ikke undvære mindre, på grund af, hvis du bare har 9, så ved du ikke, om det er bare 9 eller 90. Og ved diskussionen, der har jeg så sagt, at for at lave analysen, hvor statistisk grupperede observationer benyttes, har jeg anvendt variabelkontrol for at kunne sammenligne resultaterne. Og i det, jeg har lavet samme interval for måleenhederne, har jeg så også nemmere overblik over, hvor forskellige de er. Og det er altså mest hensigtsmæssigt at bruge en pipette, hvor man skal have en præcist resultat, og hvor en høj unøjagtighed har en afgørende rolle. Og ulemperne det er så, at øjemål det kan have svært ved at afmåle præcis 10 ml, hvorpå resultaterne de kan have en stor spredning imellem dem. Og spredning det vil sige, at der er en stor afstand fra fra medianen. Og fordelen det vil så være, at der er mere præcist resultat ved brug af variabelkontrol og pipetten. Og en anden fordel ved variabelkontrol, det er så ud fra flere målinger og observationer af det samme, kan man hurtigt konkludere, at man har en værdi, der ligger nogenlunde ens, hvorpå resultatet er mere præcist. Og så har jeg så sammenlignet med histogrammerne, hvorpå man tydeligt kan se, at det er med pipetten, der er den mest nøjagtige. Man kan så ud fra histogrammens procent konstatere, at det er pipetten, fordi at den har flere tern er 10. Og jo større procenten er, jo mere præcis er målingen. Og man kan derudover konkludere, at rækkefølgen af præcished det er 3, 1, 2 og til sidst 4. Og derfor er det jo så mest hensigtsmæssigt at bruge pipetten, hvis man skal have et nøjagtigt resultat.